Hej alle sammen og velkommen til en ny video. I dag tager vi altså kig på den her Hjem & Fix fyrværkeripakker for hele familien. Jeg har beløbene 1000, 1500 og 2000 på listen. Jeg tænker bare, at vi starter med 1000 kategorien, og der har vi altså 2 airborne batterier. I airborne får du 206 gram krudt, 32 skud, 20 mm, og det koster altså 89 kroner. Som den næste har jeg altså taget det her Magic Star sortiment. Det koster 398 kroner. Du får en 15 cm fontæne, en 20 cm fontæne, et 12 skuds batteri, 16 skuds batteri, 20 skuds batteri og 3 styks 5 skuds bomberør. Det næste som vi har her, der har vi et Stella Juni sortiment. Det koster 139 kroner. Du får 300 styks knaldperler, 4 styks knaldkæder, 12 heksedyl, 6 småtol, 20 knaldsnor, 12 skøre korsakker og 5 monsterlys med crackling og 60 cm knaldkæder. Det næste jeg har, det er altså det her Magic Dragon raket sortiment, 149 kroner. Gang krudt, det ved vi desværre ikke endnu. Der er 5 forskellige raketter med en kæmpe spredning. Videoen på det ser fantastisk ud. Det næste vi har her, det er Magic bomberørerne. Ikke de bedste bomberør, men jeg tænkte ikke man skulle have lidt. 35 gram per bomberør, cirka eller 2 styks effekter, 20 mm bomberør. Det næste jeg har valgt her lige for at gøre budgettet helt op, så jeg har valgt en knaldkæde til de små. Der har vi en Kina Cracker, 29 kroner, 33 gram krudt, og den var cirka 37 sekunder. Så har vi altså også König fontæner. Vi har ikke kun én, men vi har faktisk 2 for at variere det lidt. Gram krudt er desværre ikke oplyst, i og med det er en nyhed i år. Den var 51 sekunder cirka og kostede 49 kroner. Alt i alt så bliver det 991 kroner. Gram krudt kan vi desværre ikke oplyse om, eller kan jeg desværre ikke oplyse om, i og med at jeg ikke ved mange af artiklernes gram krudt. Så har vi altså her kategorien til 1500, og vi starter altså ud med et airborne igen. Airborne det koster 89 kroner. Du får 206 gram krudt, 32 skud og 20 mm rør. Det næste jeg valgt på listen er altså det booster batteri. Booster det koster 398 kroner. Du får 986 gram krudt, 89 skud med 20 mm rør. Et fint batteri til aften, hvis man vil variere det lidt. Og jeg tænkte, at der også skal være lidt til teenagerne. Det næste vi har, der har vi altså de her Magic fontæner. Ikke de bedste fontæner, men jeg tænkte vi skulle have nogle fontæner i den her pakke også. 129 kroner. Forskellige fontæner, og de har altså mange farverige effekter. Det næste jeg har valgt er det her Airport sortiment. 598 kroner. En fontæne. 5 skuds fontæne er der også med. Jeg gætter på det med romerlysskud. Et 15 skuds batteri, 20 skuds batteri og 25 skuds batteri, og så får du altså 4 5 skuds bomberør. Det næste jeg har taget, det er lidt til børnene her. Der har vi Galaxy sortiment, 348 kroner. Du får minifontæner, cylinderfontæner, vulkanfontæner osv. osv. Det er ikke helt læst her på skærmen. I alt sender vi altså på 1562 kroner, hvilket jeg synes er en okay pris, i og med at vi varierer det meget. Der er nogle batterier til de store, nogle fontæner til de små, julesortiment til de små, og så er der et sortiment til lidt af de voksne. Så hopper vi videre her til 2000 kategorien. Der starter vi altså ud med en stor dreng her. Magic Stardust, 698 kroner, ca. 1320 gram krudt, 150 skud med 20 og 25 mm rør. Det næste jeg har også valgt her, det er så igen til børnene, Galaxy sortimentet, 348 kroner, og der er alle de ting I kan se her. Det kan I lige læse igennem, hvis I har lyst. Det næste jeg har taget, det er så Thunderbird, et hjernedødt batteri til prisen med effekterne i hvert fald. 498 kroner, 645,6 gram krudt, 103 skud og 30 mm rør. Det næste jeg har taget, det er så Magic igen, det her Dragon raket sortiment, 149 kroner, 5 forskellige raketter, og den her kæmpe spredning, de her raketter forhåbentlig har. Så jeg har taget lidt igen her, Magic bomberør, 89 kroner, 35 gram per bomberør, 2 forskellige effekter, og de her 20 mm bomberør. Ikke de bedste bomberør, men for at variere det lidt op, synes jeg, at det er en fin pris. Så jeg har så også lige valgt her, lidt hygge op til aften, et airborne batteri, 89 kroner, 206 gram, 32 skud og 20 mm rør. Så skal vi selvfølgelig lige have lidt fontæner også. Der har vi altså König fontænen, en af de pæne fontæner i år, 49 kroner, varighed er cirka 50 sekunder. Og så tager vi selvfølgelig lige lidt til de små igen. Det er altså ikke kun én, men hele 3 Kina Crackers. Du får de her Kina Crackers koster i alt 87 kroner. Du får i alt 99 gram krudt. Varighed i alt er cirka 111 sekunder af, hvad jeg lige kunne regne ud. Der ender du altså på 2007 kroner, hvilket jeg synes er en helt fair pris for det her.
Hjem og Fix er meget svært at lave pakker med, i og med at de ikke har det største udvalg. Så derfor de her pakker er lidt ensformet, men jeg håber det kunne hjælpe jer til at se lidt lysere på det, hvad I for eksempel kunne have til jeres familie. Ellers har jeg ikke så meget mere end tusind tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Vi ses i næste video. Hej. I drive from your place, miss your